den er oppe, den ligger lige til højre ben. Jeg skulle undgå at få rødt kort i 2017. Og fået 3 i 16, så... Bare lade være med at sparke den ned. Det vil nok være det bedste. Aldrig fået rødt kort. Så tog det fart lige pludselig. De sidste års tid er der jo sket rigtig mange ting i mit liv, og der har det hjulpet mig rigtig meget at sådan tænke positivt, og selvom der er måske nogle negative ting, så får det vendt til noget positivt. Det har jeg sgu ikke. Altså ja, det er nok lidt dumt at lave et forsæt, som du kun forsøger at overholde en gang om året. Så er det måske bedre at lave en masse ting, som du forsøger at overholde hele året, i stedet for bare lige at få ændret noget hver eneste gang til nytår. Så forsøg at ændre noget fra dag til dag, i stedet for, hvis der er noget, du er utilfreds med, og så er det der nytårsforsæt være en god fest i stedet for. Hvad er dit nytårsforsæt? Det er at fortsætte. Tænk fremad. Ja, det er præcis med at tænke fremad. Ja. Altid tænke fremad. Ja. Det er det vigtigste i livet. Ja. Men så er mit fortsæt, det er at spise sundere, ligesom Tim siger, skal. Tag noget som grøntsager? Og... Nej, bare sundere. Ja. Hvad med dig? Det er meget det samme. Meget det samme duer, den kører i. Og så selvfølgelig rent sportligt at vinde en masse kampe. Ja. Og så håber jeg også, at vi får en Teams Bauer i gang igen. For at være helt ærlig, så har vi brug for ham. Jeg tror det ikke. Vi skal bruge for ham. Jamen jeg tror ikke, vi kommer i gang. Jamen vi har brug for ham. For at være helt ærlig. Vi har brug for ham.